Velkommen til denne musikalske påskehilsen, som Jael Akker Mugliaro og jeg, Hugo Jensen, har fået lov til at lave til jer 5 gange her i løbet af påsken. Det er fordi, at der skulle have været en koncert med Jael, som ikke kunne blive gennemført i disse tider, og der har også været en række sange eftermiddage med jeres spillet, der er blevet aflyst. Så vi har samlet en buket af blomster, musikalske blomster til jer, og 5 gange vil vi servere en lille buket for jer. Og det første stykke, vi vil spille i dag, passer til Skærtorsdag. Det er over salmen, der hedder Jesus, livets sol og glæde, som står som nummer 462 i salmebogen. Det er en gammel tysk luthersk salme, der hedder Smykke dich, o liebe Seele, med en melodi af Johann Krüger, så gammel som fra 1649. Brorson omdigtede salmen til dansk, og den bruges ofte i forbindelse med nadveren, og derfor passer den til skærtorsdag. Vi spiller først koralen, og så improviserer vi bagefter. Thank you.
Det næste stykke vil Jahel spille for jer. Det er komponeret af Claude Debussy i 1913. Og blev skrevet i første omgang til et skuespil, hvor det hed Flûte de Pan. Senere fik det dets endelige titel, Syrinx, der henviser til myten om en nymfe, der hed Syrinx, som videnskabeligt blev forfulgt af Pan. Det næste, I skal høre, er en af Carl Nielsens mange smukke melodier. Vi har valgt, at vi hver gang, vi sender en hilsen her, vil bruge noget af Carl Nielsens musik. Og i dag skal I høre, Tit er jeg glad. Den blev udgivet i 1917. På et tidspunkt, hvor Carl Nielsen for alvor dedikerede sig til at komponere sangen. Og nu kan I ikke høre teksten her, vi spiller den bare, men teksten er et kærlighedsdigt, skrevet B.S. Ingemann, da han var 22 år og forelsket i 1812. Her kommer Carl Nielsens melodi til Tit er jeg glad. Thank you.
spiller jeg harmonika. Og den sidste sang er en, som I alle kender. I skovens dybe stillebro. Det er sådan, at gudstjenesterne her i det gamle Skyns Kirke og på Sølund plejer sig, der altid slutter med en dansk sang. Og det har vi også valgt at gøre. Så vores hilsen for i dag slutter med at spille, og jeg synger med, og det er I også velkommen til at gøre derude, på I skovens dybe stille. På gensyn i morgen.